succesfuld kommunikation baserer sig på, at der finder et møde sted mellem to parter. Det kan være sælger og kunde, og det kan være underviser og kursister, og det kan også være sangeren, der står på scenen, og publikum. For at det skal blive et succesfuldt møde, skal der være et rum, hvor mødet kan finde sted. Et rum i overført betydning. Og det rum kan du skabe med lyden af din stemme og med dit kropssprog. Hvis du har en stemme, hvor der er meget rum i, hvor du sørger for, at ganen er højt stillet, og hvor tungen ligger afspændt ned i mundgulvet, så der er god plads i svælget. At der er god plads i din hals, god plads i struben, så dine stemmelæber kan strække sig ud frit, og god plads i brystkassen og mellemgulvet, så dit åndedræt kan arbejde frit. Og at du bærer lyden op fra kroppen, at du bruger kroppens støttemuskulatur til at bære stemmen op. Alt det er med til, at din stemme har meget klang og skaber meget rum. Det er med til at invitere lytteren ind i dit rum. Det samme med kropssprog. I det øjeblik, du har en venlig og imødekommende attitude, så er det klart, at tilhøreren i højere grad vil høre efter, hvad det er, du siger. Jeg vil nu prøve at demonstrere for dig, hvis jeg ikke laver den her inviterer dig ind i rummet attitude. Al succesfuld kommunikation baserer sig på, at der finder et mødested mellem to parter. Det kan være sælger og kunde, underviser og kursister eller sangeren, der står på scenen og publikum. Det spiller ikke rigtigt, vel? I det øjeblik, jeg retter mig op og laver god plads i brystkasse og mellemgulv, god plads i svælget, og sørger for, at ganen er højt stillet, så er der mange flere muligheder for, at min stemme kan komme til at klinge og svinge rigtig frit. Og det betyder, at jeg har et rum i min stemme, og det korresponderer med det rum, som jeg inviterer dig ind i lige nu, mens du hører det her. Det er faktisk sådan, at forskning viser inden for PR, at 55% af en kommunikation består af kropssprog, 38% af lyden af stemmen, og kun 7% af indholdet, altså ordene. Så det er en rigtig god idé at være sikker på, at dit kropssprog og lyden af din stemme understøtter det, du rent faktisk siger.